Robotten er jo lidt dum. Den gør kun det, som den får besked på. Så er der nogen, der virkelig brænder for sådan nogle ting, så det er jo fantastisk, og det tager jo lang tid at bruge mere. Og så er det en person, som dyrker det, og jeg tror også, det er vigtigt, at det skal være en, der vil det. Det skal ikke være noget, man pådutter folk, fordi at, det skal også være en, der kender tilsvejsninger. Med de produkter, vi finder, vi putter i, det kan godt på en længere bane svare sig at bruge måske 2 timer mere på lige at finindstille den til at starte med alt det der. Så æder det lige så stille, når du får de andre tiden ind, og så begynder det faktisk at være en sund forret. Det kan være en flanks med rør på, det kan være nogle større flanser med noget flade, hvor man laver en kantsøm, eller det kan være større produkter, hvor der er lysbrugtid måske en halv time, 3 kvarter i, og det kan være en lysbrugtid på 5 minutter. Så det er spredt, og det er igen, hvad er det for nogle ting, man vil have i? Det er faktisk kun fantasien, så det renser sig. Hvad tør man at putte i, og hvad kan man se, der er noget effekt i? Et eller andet sted, man skal jo blive doven på en god måde, hvor man finder de der små løsninger, og det der, hvorfor putter vi ikke det her i? Altså i starten, havde vi jo ikke rigtig noget. Vi tænkte, vi kan lige prøve det der. Jamen, så kan man måske også lide det der, og man kan tage den der, og så det bliver bare ved. Altså, så et eller andet sted, der er flere og flere ting, der bliver puttet i, og det tror jeg, det er blevet skruet ind på et eller andet niveau, at man finder nye idéer. Det vil jeg sige, hvis det er en flanks med et stykke rør på, jamen det er nok også den, der kommer næste gang. Vi har lavet nogle fixturer dertil, så vi egentlig er ligeglade med, hvor lang røret er, og hvordan, om den er bøjet, eller hvad den er, fordi vi har en til at lave sådan, så det er flansen, der bestemmer i fixturen. Og så kører den indvendigt, så kan den tage den udvendigt bagefter. Så er det lige meget, hvordan det ser ud rundt om, fordi den er jo rundt, der er rundt. Så det er en taget underordnet, om der er en bøjning på, eller hvad der skal være. Så den kan man bruge, opsætningen kan bruge til mange flere parametre. Man står ikke i de der forskellige mærkelige stillinger, som man gør, som smeder skal kravle rundt og alt det der. Det gør den her jo en taget for en. Og så kan man sige, at vi får en ensartighed. Altså den kører jævn, og den har jo ikke de der sygedage, så et eller andet sted, den er jo stabil og kører jævn hele tiden. Jeg kan ikke sige, at vi er dårlige svejser, det er vi slet ikke, men kvaliteten er måske blevet løftet lidt.